Hej Jytte, jeg ser, at du har en rød mås. Det skal vi simpelthen have gjort noget ved. Nu henter jeg noget zinksalve, og så kan min kollega rengøre dig imens. Du har jo muligvis en urinvejsinfektion. Du skal simpelthen lære at tørre din røv på en adekvat måde, så ikke du fører prutbakterier op i urinrøret, og derved får du en blærebetændelse. Det er årsagen til, at du render sådan en sjerksyse. Og på den lange bane, så skal vi jo måske nok lige have fundet ud af, hvad årsagen er. Ikke? Så vi skal have en urinstiks. Det er noget, som vi snakker med din læge om. Så skal vi undersøge, måske hvad det er for en bakterie, og hvordan og hvorledes du skal behandles. Men først og fremmest, så skal vi også lige have gjort noget med den røde mås, og smurt det med noget zinksalve. Forstår du, hvad jeg siger? Ikke helt. Ja, lidt. Jeg kan ikke høre helt så godt. Nå, nej, det er du sgu ikke enig om. Må jeg lige spørge dig igen? Kan du ikke tage hen og hente den der zinksalve? Det gør jeg. Ja, så prøver jeg lige. Ja. I dag, Jytte. Hvordan går det? Har du det godt? Ikke helt så godt. Jeg har gået ikke så i nat. Det var lidt baby. Ja. Er det svært? Ja, det er svært. Skal du høre her, Jytte? Vi har flere borgere, som har de her problemer. Det kaldes inkontinens. Og det kan man godt få hjælp til. Så jeg tænker, hvad siger du til, hvis vi taler med en sygeplejerske? Vil du gerne have det, så du kan få hjælp til det? Ja, det vil jeg meget gerne. Så kan jeg komme igen til at danse, fordi jeg sidder bare her og kan ikke høre så meget af det. Ja, men så hvis vi får styr på det, så tror jeg, at det ene kan lade sig gøre. Ja, tusind tak. Kan du have det godt? Tak. Ja. Tak.